velkommen til den her video. I dag skal vi lave en mærkelig smagstest, eller hvad? På sådan en her, Star Wars Sweet Popcorn. Og så sådan nogle her grillkylling chips fra Tafel. Det er alle sammen købt i Fakta. Bare kom i gang. Vi starter med dem her. Jeg tror bare ikke, at man kan tage lidt ud. Spyt ud i skraldet. Eller i spyt ud i toilettet. Her. Jeg har den så. Det ser klamt ud. Ad for helvede, det er klamt ud, så er det cool. 3, 2, 1. Det synes jeg faktisk smager mega godt. Det er cool, når du får det ind i din mund. Det smager sgu pisse godt. Det bliver cool. Det smager mega godt. Det er cool, når du prøver det ind i din mund. Klamhedsalarm, kig væk. Hvis I ikke kan håndtere det. Lad os komme i gang med grillkylling-ting mærkelighed. Okay. Det er tid til at smage de der mærkelige grillkylling. Dem der under det her. Er det deres mælkepakke? Det ligner en tennis. Eller kyllingelår. Ja, det er lige. Vi spiller tennis. Okay. Det smager godt. Det bliver lidt stærkt. Men det går nok. Jeg har fikset den. Tak fordi I så med på den her video. Nej. Ikke lige nu. Tak fordi I så med. Vi ses i næste video. Hej hej. Lige giv det ratings. Mathias han starter. Det var ikke godt. Fra 0 til 5. 0. Jeg giver den 1.